NEW, 23. september, Amager Bio. Hvad fanden foregår? Altså, kan man nu ikke komme her og udfordre NEW's sværvægtschamp til en kamp, hvor der skal gemme sig bag en eller anden 15-årig, han har mødt i køen til Crazy Daisy i Randers? Hvad fanden der foregår? Altså, hvad sker der, Carlos? Er du så meget kylling, at du er nødt til at gemme dig bag en, der ikke gennemfører folkeskolen? Altså, jeg forstår det stadig, men før så kommer jeg ud den dag, så tager vi en kamp. Mig, Madison Morgan, jeg er klar. Og jeg ved, at hun ikke er klar, fordi hun har ikke forberedt sig på noget i sit liv. Hun snyder, så er det driver. Hun slyver om sin alder, når hun går i byen. Hun spiser ikke sine grøntsager, for hun er lav. Altså, hun er vildt lav. Og så lad bare blækker han af. Den får hun heller ikke færdiggjort. Hun er også dum, sikkert. Ej, det er så trukket. Men ved du, der er ikke noget, at holde den her aften tilbage for mig. Jeg kommer til at have en fest, gang til at smadre hende. Og der er ikke noget snyd, der kommer til at ødelægge. For jeg har allieret mig med en af Danmarks allerbedste fucking badasses. Altså, han har sort bælte i at fucking chip op. Tidligere UFC sværvægtskæmper. Han er the fucking best. Christian Godzilla Colombo, okay? Hvad kæft, du tror, man? Jesus Christ, det bliver fedt, det der. Carlos, du er fucking kylling. Når jeg er færdig med den morgen, så kommer vi to efter dig. TikTok, bitch.